har ikke varieret nok, Patrick. Han er stivnet i de første par omgange. Der havde han stor repertoire, kombineret godt og slog i serier, er blevet låst. Udmærket. Det er dig, der skal styre kampen, Patrick, ved dit højre der. Du må ikke lade Spanien komme derind. Sådan. Ja, det var en titelkamp, hvor Patrick primært skulle have hentet erfaring og gjort sig klar til endnu større kampe, men jeg skal love for, at han periodevis har fået noget at se til. I en ikke særlig køn boksekamp, men en intens fight er det. Du pejler med højre hånd, men du skal jabbe igennem med den. Der er ingen timing i Patricks venstre hånd. Det lykkes Hebes med konstant offensiv og pres og gør Patrick næsten rødvild. Og samtidig synes jeg, han virker tung og træt, danskeren. Han må godt arbejde mere med den dybe venstre. Den skal altså bare være over bæltestedet og ikke under. Utrolig presboksning Spanier laver hele tiden fremad, hele tiden ind på alle distancer med primitive og enkle midler. De er ikke særlig kønne, der gør han det rigtige. Det har ramt mange gange her, Patrick, men kommer igen. Vi er kun i 7. omgang, og begge boksere virker, synes jeg, meget trætte i betragtning af, at vi skal nå frem til 12 omgange, hvis vi holder tiden.